fordi det er meget svært at komme her på grund af en sne. Og jeg har rensdyr og kane, og det er jo lidt svært, så jeg har måttet sætte hjul på. Og det er jo mærkeligt noget. Men i Grønland, der kan man bruge en kælk. Det kan man ikke her, åbenbart. Men det kunne jeg jo forrige år. Jeg har været her nogle gange, synes jeg kan genkende jer lidt. I er bare blevet lidt større. Er I også artige? Har I været søde? Har I det? Ja, jeg har jo gaver. Nu vil I se, hvad jeg har. Ja, nu vil I se, jeg har set reklame Fælder By. Han har hjælpet mig jo, som sagt. Jeg kom til skade med foden. Jeg håber stadigvæk ikke. Det må I bære med mig. Hold nu. Det er til Iben, og det er for Sille. Hvad med Iben? Nej. Nå, jeg ved jo ikke, jeg kender jer ikke jo. Hvad siger du så, E.T.? Ja, hvad siger du? Tak, julemand, ikke også? Og så skal vi se, hvad er det her. Det er til Sissel fra Møgel. Og hvem er så Sissel? Nej. Nå, ja, så værsgo, unge dame. Og glædelig jul alle sammen. Glædelig jul. Oldemor. Og jeg hedder altså bedstemor. Ja. Nu er jeg sgu helt. Nu er jeg flov. Jeg vil også jul. Jeg har flere gaver. Jeg har gode gaver til jer børn jo. Nu må jeg bare undskylde. Og jeg har travlt. Jeg har så mange børn. Der er mange børn her i Sverige også. Og jeg skal til Danmark. Og det skal jeg også til Finland. De opnår både den første hjem til Grønland, at første hjem til mor igen jo. Hun har lavet nissegrøn til mig nemlig. Nå, børn, Pernille og hund, den der farlige hund. Det er jo mærkeligt rensdyr, I har her. Kan I have det godt? Hej! Glædelig jul alle sammen. Ja, god tur, julemand. God tur! God tur! Hej hej! Hej hej! Mor? Jeg tror ikke, det er julemand. Hvad med her? Hvem i alverden skulle det så være? Martin.